Det første vi skal i dag, det er, at vi skal aflede hende her i vuggestuen. Så lad os få gjort det, og så skal vi videre til næste gøremål. Vi var sgu lige, vi var kommet med den forkerte bus. Den kørte ikke ind til banegården, den der. Så må vi lige vente, den anden var forsinket, og derfor, så jeg troede, det var den, den kom nemlig på den tid, den anden skulle have været. Åh, dumt. Ja, ja, så står vi lige og venter her. For helvede, mand. Den der bus der, den var sådan, jeg tror, den var 20 minutter for sent, eller et kvarter i hvert fald. Så nu kom vi på, og så er der bare sindssygt meget trafik, så det, altså jeg tror det er på grund af, det er selvfølgelig på grund af, at der er helt meget trafik her om morgenen af, men jeg har aldrig prøvet, hvor den har været så forsinket. Så nu skal vi bare ind, heldigvis, så, altså, der er ikke noget med vuggestuen, hvornår vi skal møde der som sådan, men jeg skal interviews her bagefter, eller efter jeg afleverer hende, men ja. Det er heldigvis, at der er ikke noget tidspres eller noget, men det er bare irriterende at stå inde på bussen. Jamen Kasper, hvorfor får du ikke bare et kørekort? Ja, det spørger jeg mig selv om. Jeg har aldrig haft behov for det, men altså, jeg overvejer det fandme med kraftigt, mand, nu, fordi at, ja, jeg hader egentlig offentlig transport. Jeg har altid vil støtte op om det, men det sutter mere og mere for hver eneste gang, jeg tager det. Det er fandme sjældent, hvor jeg tænker, det er fedt. Nu er det fandme fedt, at jeg sidder en bus i stedet for bare... Det er for bare en bil, som bare kan køre direkte mig over. Fuck det, det er ikke det, vi skal snakke om nu. Nu skal vi lige op og aflevere hende her. Og så skal vi til interviews. Interviews senere. Yes! Så er Freja afleveret i vuggestuen. Nu står vi der og venter på bussen, som kommer lige herop nu. Så blev jeg hentet af Bure nu, og så skal jeg ned og interviews. Hurtigere, clown! Og Bure, han skal lige hente sin bil, så han kan holde den her. Fordi jeg tror, at det sted, vi holdt før, det var ikke helt lovligt. Jeg kan lige hurtigt forklare, at det jeg skal interviews til, det er nogle studerende. Nogle journaliststuderende. Så det er egentlig bare sådan noget, jeg tror ikke det skal bruges til noget, det er egentlig bare sådan noget undervisning-agtigt. De skal, ja. Ja, det bliver fint nok. Men hvor fanden med de her cola derinde? Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skulle vælge der. Det er helt svært, mand. Så har jeg fået noget at spise. Skal jeg lige om lidt. Nu har jeg lige fået noget cola. Så er jeg klar. Så er jeg kørende. Nå, vi ses. Det gør vi. Tak for det. Ja. Så er vi færdige med Bure. Nu skal jeg lige op og få lagt vloggen op. Jeg var på vej med at gemme ud. Nej, den var faktisk på vej op. Bare lige sørge for, at den er det. Og så skal jeg et eller andet. Men det ser vi lige, får tid til. Så fandt jeg gaven. Gaven til maven. Har den der. Ej, hvad fanden med. 9 kroner for alle chips. Not sponsored. Så er vi på vej op til Freja for at hente hende. Jeg ville have optaget en video i dag med Jørgen, men hvad hedder det? Jørgen han filmede med Lasse nemlig. Så han havde ikke lige, altså jo, jeg kunne godt have taget det med dem rundt, men vi kunne ikke nå at filme den video, så jeg bare ligger og slappet af. Men planen er, at jeg filmer den video med Jørgen her i morgen eller i overmorgen. Det bliver muligvis i overmorgen. Det kan godt være, det bliver i morgen, hvis vi har tid. Det ved jeg ikke rigtigt. Men det skal nok blive en spændende video at lave i hvert fald. I hvert fald reaktionerne på den. Men
Nu er jeg lige top og hente hende, og så skal vi til hjemmad. Så er vi lige kommet ud af bussen. Hold kæft, hvor jeg er træt, mand. Og det er Freja også. Jeg tror bare, vi skal hjem, have aftensmad i bad, og så i seng. Så er klokken blevet mange. Jeg vil hoppe i seng nu. Og så ses vi i morgen. Jeg er fandme træt. Den er ikke mange, den er 9. Han lige, hvis jeg ikke engang, jeg ved det ikke, jeg er så træt. Jeg vil have en god nat søvn nu, og så ses vi i morgen, ikke? Hej hej!